Kære DTU'ere, så er semestret i gang efter en god opstart og velkomst. Anderledes ja, i disse coronatider, men stadig en rigtig god start. Men nu står vi her. Smittetallet er stigende i samfundet, og ingen af os er i tvivl om sagens alvor efter statsministerens tale. Og mange tiltag er sat i værk for at dæmme op. Disse tiltag følger vi selv sagt også her på DTU. Administrationen er sendt hjem i det omfang, det er muligt. Jeg er også sendt hjem. Men, og det er ganske vigtigt, men vi er jo blandt andet sendt hjem, så forskningen og undervisningen kan fortsætte. På campuserne, med studerende, ansigt til ansigt, sammen. For det er utrolig vigtigt at holde vores universitet, at holde DTU i gang. At holde samfundet i gang. Vi har et ansvar. Men jeg er klar over, at det ikke nødvendigvis er så lige til. På trods af glæden over at have en hverdag, at være på campus, at være sammen, så er hverdagen anderledes. Og det er ikke nemt. I underviserne har endnu en gang imponeret. I håndterer det tekniske, streamingen, omlægning til delvis online. I holder også styr på lokalerne, står borde og stole, som de skal. Husker de studerende at spritte af. Er der for mange studerende? I planlægger for de studerende, som af forskellige årsager ikke kan være på campus. I håndterer retningslinjerne, som til tider kommer i en lindstrøm, ligesom spørgsmålene om dem. I arbejder hårdt på at skabe trygge rammer for alle. I det hele taget tager I et enormt stort ansvar. Uden jer kunne det slet ikke lade sig gøre. I leverer en ekstraordinær indsats. Ingen tvivl om det. Det er vi alle meget taknemmelige for. Men der er også mere end de praktiske udfordringer. Jeg tror, at de fleste af os har mærket, hvordan vores grænser har rykket sig det sidste halve års tid. Hvordan vi lægger mærke til, hvor mange folk, der befinder sig et sted. Hvordan vi ser hinanden med afstand. Så nogle gange kan det måske føles svært at være i et lokale med mange, selvom alle retningslinjer er overholdt. Måske er man nervøs på egne vegne. Måske bekymrer man sig for nogen i familien. Og det kan jeg godt forstå. Det, tror jeg, kan vi alle forstå. For vi kender det selv. Når vi er sammen, har vi alle et stort ansvar. Og det skal vi minde hinanden om. Men overholder vi retningslinjerne, så vurderer myndighederne, at risikoen for smitte er meget lav. Og det tyder vores erfaringer også på. Vi har på DTU været i stand til at forhindre, at smittetilfælde blev til større smitteudbrud. Fordi vi overholder retningslinjerne, og fordi vi har et beredskab, der fungerer. Derfor er det også vigtigt, at vi bliver ved med at være standhaftige. At vi holder afstand, vasker hænder, spritter af. At vi viser hensyn og tager hånd om hinanden. Og oplever vi, at det ikke sker, at der skabes utryghed, så har vi både ret og pligt til at sige fra. For eksempel kan underviserne stoppe undervisningen, hvis retningslinjerne ikke overholdes. Afstanden bliver for lille, eller afspritningen mangler. Så lad os fortsat vise hensyn og følge myndighedernes retningslinjer nøje. Vi står sammen om dette på DTU. Men nogle af jer, I undervisere, I studerende, er konkret derude, i undervisningslokalerne, i laboratorierne, og skal balancere den nye hverdag. Ikke bare nu, men også fremover. Hvor længe ved vi ikke. Og vi vil sikkert også møde nye tiltag. Dem må vi klare sammen. Men lige nu vil jeg gerne understrege og takke endnu en gang for indsatsen til jer undervisere og de studerende. I gør det rigtig godt, selvom det til tider er udfordrende. I tager ansvar sammen. I gør en forskel for os alle. Så en rigtig, rigtig stor tak fra mig og fra hele DTU.